skal have en morgentop i bilen. Da jeg startede på Smededag, der vidste jeg, at det var et rigtigt sted for mig. Det kan være godt. Jeg opdagede Sveriges høje fjelde og frække dybehuller. Han er torpedopatter. Bertil har torpedopatter. Han har sådan nogle dejlige spidse brystvorter. Der er ikke så meget bryst ud over det, men altså, de går sådan ud, ligesom Kim Possible. Nu er det sommer. Vinden er lun, og den klarer i mit hår. Og fører det langt, langt væk. Har jeg lyst, kan jeg bare tage med. De grønne bude, de har smidt deres overtræksbuks. Snæppen er kommet, må det snart Rammer det med hovedet, ikke også? Ja, klokken er unknown. Står piller. Der er virkelig langt væk, før du bliver det klar. Ready, sweaty. Cut. Forkølelsesår springer ud i fuld flor. Køerne kælver, nu må det snart være vores tur. For vi længes, vi er lige ved at sprænge. Det er rigtig hyggeligt. Det var lidt koldt og vand. Ba-ba-da-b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 a-